Hej allesammen! Velkommen til flyttevlog 3! Hold da op, det er lang tid siden, vi havde en flyttevlog 2, hva'? Det er jo faktisk kun i forgårs, vi filmede sidst til den video. Ja, så vi fortsætter lige hvor vi slap, og vi har nemlig lige været ude og købe noget. Igen noget meget, meget voksen. Det er virkelig voksen, det her, ja. Det er simpelthen en hækkeklipper. Det her, det er simpelthen til at gøre vores hække og buske flotte, så vi kan få noget hegn til Baloo. Så har vi også været ude og købe en rundsav. Hvis I ikke ved, hvad en rundsav er, så er det sådan en, man kan save træ over med. Det er en elektrisk sav. Men det er fordi, den skal hjælpe med at få hønsebordet ned. Vi har også købt en masse nye lamper, som vi får hjem forhåbentlig over den næste uge, som vi selvfølgelig også skal have sat op. Så følg med. Det bliver en skide god flyttevlog, det her. Woohoo! Vi har fået det tredje spejl hjem her til badeværelset. Det er altså ikke fordi, vi skal have tre spejle hængende, men der har simpelthen været fejl på de to andre. Nu har vi fået et helt spejl hjem, hvor de her hængsler sidder rigtigt. Så nu skal det op. I ville have set det her, hvis I havde set med i flyttevlog 2. At der ligesom har været de her fejl. Endelig fungerer det, Mika. Ja, yeah, det er lidt et besværligt spejl, det her. For det første, så er ledningen et stik, og det skulle ikke til stikkontakt, det skulle til lampeudtag. Så jeg har klippet den her af. Efter jeg så har klippet den af, så har vi fundet ud af, at ledningen ikke er lang nok bag spejlet til at gå hen til lampeudtaget. Så vi skal også forlænge ledningen. Hold da op, jeg bliver godt nok handyman i dag. Vi har forlænget, eller jeg har. Ej, det bliver simpelthen skide hammerende godt. Hvad gør vi nu? Nu skal vi prøve at løfte spejlet ned, imens at jeg sætter ledningen i. Det lyder som om, det er noget, der gør køber galt, Mika. Præcis. Spejlet lige så stille af. Husk at løfte op. Sådan der. Og ud. Og mine fingre. Hold. Skal du vinde skal mig? Skal vi egentlig? Ej, du må ikke. Nej, jo, det kan vi gøre. Okay. Du hopper herhen, jeg holder bare spejlet. Så holder jeg spejlet. Jeg håber, jeg ikke forstod. Ej, skal du egentlig ikke slukke? Nej, det behøver jeg ikke. The moment of truth. The moment of truth. 3, 2, 1! Duk. Yay! Det mega smarte ved det her spejl, det er, at hvis man holder tændknappen nede, så skifter den farvetemperatur helt hvid. Og hvis man trykker igen... Helt gul! Nu skal vi lige hænge det op igen. 3, 2, 1. Okay, så skal vi bare lige have det her i. Nej, hvor flot! Vil I se det for os, hva'? Ej, hvor er det flot! Så kommer man altså ind her. Bam, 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 bam. Wow! Vi har simpelthen fået en ny lampe hjem. Den her er seriøst den sejeste lampe, jeg nogensinde har set. Det er sådan lidt en skylampe, ikke? Det er en sky. Det skal være inde på kontoret. Jeg tænker, at den enten skal være her i midten, eller herover ved hjørnet. Udover det har vi fået endnu en lampe hjem. Den her lampe er meget basic. Den er godt nok flot og eksklusiv. Den er virkelig lækker kvalitet, og den skal være i entréen. Så den skal sidde herude, og den skal sidde sådan. Sådan der-agtigt. Lad os gøre det. Den driller godt nok lige nu. Så! Så siger vi 1, 2, 3. Please virk. Wow! Ja, ikke? Ej, den er vildt flot. Og tryk på kontakten. Shit, den giver meget lys. Mika, han har godt nok været i gang de her dage med at lave en masse brænde ud af den væg, vi havde inde i stuen. Den vi rev ned i den sidste vlog, I så. Så nu har vi en masse brænde til hele sommeren. Nej. Og også en masse brænde her. Endnu en god dag, hvor vi fik styr på nogle ting, og det skal selvfølgelig fejres med pokeballer. Det er femte dag, jeg får det her. Det er så lækkert. Også prøv at være, at man kan sidde ude og spise lige nu. Vores terrasse begyndte lige noget. Vi har farvet vores terrasse i dag. Skal I lige se den? Den kunne godt være mere ren. Den skal lige have en klud på sig, men jeg synes virkelig, den begynder lige noget. Men vi mangler stadig en lampe. Mika har lige sat den næste lampe op, som er vores skylampe. Juhu! Den er blevet super flot jo. Altså, tror lige, den skal vokse på os, ikke? Også fordi, at det er lidt rodet op med snore og så videre. Men I skal se, hvordan den lyser. Wow. Det er simpelthen sådan, den ser ud. Den er virkelig, virkelig flot. Og så er den sådan anti-dust, så der kan heller ikke komme sådan en rolig støv på. Mega smart. Den sidste lampe, vi sætter op i dag, tredje lampe i dag, det er vores Bali naturflet dejlige bambuslampe. Den passer meget godt til sådan det, vi har herovre. Og ved du hvad? Vi filmer, når den er sat op. Yay! Ej, så flot! Og vi gør den ekstra gas med sådan ledningen, så det er så rigtig flot. Ja, prøv lige at se, hvor god den her ledning er blevet. Rigtig professionel, bum. Og nu skal vi tænde. Er I klar til at tænde? Jeg er klar. 3, 2, 1. Wow. Så hyggeligt. Prøv at se de der striber på væggene. Det er jo så hyggeligt. Very, very pretty. I dag er det den 21. april. Det er dagen efter i går.
Og vi har allerede fået en ny lampe hjem, som skal sættes op. Den her lampe, den har simpelthen 38... kugler. Kugler. Glaskugler. Jasmin, hun har fået lov til at lave det her. Se, hvor god jeg er. Det her ledningfis, ja. Fordi at, jeg har det, som om jeg har spillet på metalbas i 8 timer. Fordi at, mine fingre, de kan ikke mere. Jeg har så ondt mine fingre. Så! Ballondyrslampe! Ballondyrslampe, hvad synes I? Vi synes, den er meget anderledes. Den er også sådan eksklusiv på en eller anden sjov måde. Det eneste er, at vi kan ikke finde ud af, hvordan stikkontakterne virker. Vi kan ikke tænde og slukke for den på nogen stikkontakt. Vi kan kun slukke nede for sikring. Det ved ikke lige helt. Det er lidt mærkeligt, men jeg tænder lige for strømmen. Jeg er klar, Mika! Nej! Wow! Very nice! Wow! Er godt lide det? Kan du? Ja. Hvorfor gider den ikke at slukke? I dag ser vi 22. april, og jeg har lige installeret det her LED-spejl. Det er det her af. Lækkert! Vil I se, hvor godt det er lækkert? Wow! Og nu har vi spejlet. Få alle bedre også. Min skat! Hvad så? Ja, der er en, der har været ude og sole sig. Kig! Hvordan filerne har du fået sat det op selv? Ja, jeg øver mig. Hold nu, ej, det er jo virkelig flot. Det er virkelig flot. Det er noget tid siden. Der er sket nogle ting siden sidst. Vi har fået sat den her smukke lampe op over køkkenøen. Voilà. Den er så sej, og vi har ventet på den i, jeg ved ikke, halvanden, to måneder. Eller ja. Skal vi lige forklare den funktion, den har? Den kan lyse på tre forskellige måder, og det ser I her. Bang. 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 Vi er nemlig også startet på vores walk-in-klasse. I ser her Mikas side. Vi mangler sindssygt meget endnu, og vi tænkte lige at lave Mikas side uden jer, fordi at vi lige skulle finde ud af, hvordan man gjorde. Og så laver vi hele min side over på den her side, og der får I selvfølgelig lov til at følge med. Vi har købt vores allerførste stigemedie. Den er flot. Den er flot. Det er bare en stigemedie. Så har vi fået pakket lamperne ud. Det her, det er den lille af dem. Det her, altså den store. Det ser lidt sjovt ud, men de er flotte, når de hænger, og man ser dem lidt nedefra. Jeg har også fået gang her i køkkenet. Jeg håber, I kan høre mig. Vi har nemlig fået et vitrineskab hjem, og det skal stå herover i det her lille hjørne. Det var altså ikke bare mig, der ikke kunne finde ud af, at den er seriøst super mærkelig. Ja, jeg kan se det der. Jeg hader at bestille ting hjem, som er alt for svært at samle. Et par dage senere, lampen er endelig kommet op. Den her, den skal hænge ved siden af. Vi har også fået lyset til at virke. Skal vi lige filme, og vi også har fået sat den anden op? Ja. Jeg har én ting at sige. Det er wow! Wow! Det ligner to flyvende Pringles. Nej, hvor er det flot. Lad os fortsætte på vitrineskabet. Juhu! Vitrineskab er done! Så skal jeg bare have sat en masse ting i det. Så kom det op. Very, very, very pretty. Så har vi også mere plads i vores andre skabe. Det er dejligt. Vi er nede i walk-in closet, og vi har jo vist min side før. Wow! Men vi skal simpelthen i gang med Jasmins side, så derfor så har jeg fået fjernet listerne. Mika er lige i gang med at skære det sidste til hernede. Og nu vil vi gå i gang med at bygge walk-in closet. Vi bliver nok ikke færdige i dag. Klokken er 9:15, så vi skal også lige tænke på et tidspunkt. Lad os komme i gang. Her, vi har lige brugt to timer på det. Vi skal bare have én klar, og så, du ved, det går hurtigt. Kan vi bare klippe til, at den er lavet? Jo. Woo! Nu er klokken 12:15. Vi har lige aftalt at lave det hele færdigt. Altså, skelettet, ikke? Altså, lige tage det færdigt. Fordi vi er så mega gode og mega effektive, så vi er færdige på 5 minutter. Det tog slet ikke en time ekstra. Nej, det. Let's go! Vi har fået ordnet skelettet efter flere uger. Kan I ikke lige klappe os derude? Klap det i kommentaren. Jeg synes, at vi skal lukke den her. Ja, hvad er klokken også blevet? Over 12:30. Godnat, og ses en anden dag.
lidt tid siden nu. Vi har været på ferie. Vi var lige i Italien, som man også kan se på vores kanal. Men vi skal videre. Vi får de sidste ting hjem til mit work igen i morgen. I dag gør vi i hvert fald jasmins færdig. Nu er vi i gang med at sætte skuffer i, og det går indtil videre meget godt. Det går godt. Så lad os gøre det. Vi har fået alle skufferne i, så skal vi så have nogle bøjlestænger der og der. Kunne I filme? Og så skal vi have nogle hylder sådan her. Men prøv at høre, hvor godt det bliver. Jeg synes, det er virkelig godt gået. Altså, det har også lige taget en del tid for os at gøre det her. Så nu skal vi bare have bøjlestængerne op. Så tænker jeg, at jeg begynder at tage noget tøjplads også i dag. Vi tænker simpelthen, at vi slutter flyttevlog 3 lige her. Lidt en bræt slutning, men vi håber mega meget, I har nydt at se med. Vi har lige en hund, der gør sindssygt meget der. Det her var simpelthen den sidste flyttevlog i den her omgang, men vi kommer selvfølgelig til at opdatere jer og vise jer huset i fremtidige vlogs. Og så kommer vi også til at lave en final house tour, når vi er færdige med huset og indretning og så videre. Den skal I glæde jer sindssygt meget til. Men tusind tak, fordi I ser med. Glæder jeg til at følge med i vores hus fremover. Ha' det godt. Hej.